Muss ich Sound schneiden? Lige på bålstedet. Ja. Charlie. Vender lige brænden ud på den. Det virker på det. Så. Ja, vi kan finde dig noget. Hvor solen? Nu kom der noget. Det var mærkeligt. Ja. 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 Og så tænkte jeg, så var der paracord i nogle af de der buskapsknive. Jeg har jo også en, som så nu bare, den er 25 år gammel. Jeg er heller ikke interesseret selvfølgelig i at få et stemt med alt muligt, så ryger hun våbentilladelse. Ja. Jeg har lige sendt ham nogle t-shirts. Jeg fik hans hjemmeadresse fra Jackson. Jackson hedder den.
at have vand, eller hvad? Ja, så lige koge det øjeblik. Ja. Det hele, fordi vi skal op over og kan dække det hele. Prøver vi bare at køre et el ud til den her. Ja. Prøver bare at tage nøjes med et el her, ja. At den ikke får et helt te.
Har du en tallerken på? Jeg skal bare have. Okay.